I dag skal vi kigge på, hvordan man spiller et par af de mest almindelige åbne akkorder. Hej og velkommen til Pædagog Guitar. Mit navn er Mads, og med åbne akkorder, der mener jeg akkorder, der har løse strenge. Altså ikke bare akkorder. De seks akkorder, vi skal kigge på, det er D, A7, G, E-mol, D7 og C. Jeg viser dig, hvordan du tager akkorden og fortæller, hvilke fingre du skal bruge. Og ude i venstre side kan du se et akkorddiagram, og jeg har skrevet akkorden op på tablatur. Hvis du er i tvivl om, hvordan du læser akkorddiagrammet, så kan du se mere om det i den her video. Lad os komme i gang. Til D-akkorden skal vi bruge pegefingeren i andet bånd på G-strengen, ringefingeren i tredje bånd på B-strengen og langefingeren i andet bånd på den tynde E-streng. Det er de fire nederste strenge, der skal slås an. De to tykke strenge skal altså ikke rammes. Til A7-akkorden bruger jeg langefingeren i andet bånd på D-strengen og ringefingeren i andet bånd på B-strengen. Man kan også bruge pegefingeren og langefingeren. Og her er det den tykke E-streng, der ikke skal rammes. G-akkorden spilles med langefingeren i tredje bånd på den tykke E-streng, pegefingeren i andet bånd på A-strengen, og nederst på den tynde E-streng i tredje bånd bruger jeg enten ringefingeren eller lillefingeren. Det kan være lidt svært at se fra den her vinkel, men til E-mol-akkorden bruger jeg to fingre, som begge er i anden bånd, og det er på A- og D-strengen, og her slår man alle strengene an. Til D7-akkorden har vi langefingeren i anden bånd på G-strengen, pegefingeren i første bånd på B-strengen og ringefingeren i anden bånd på E-strengen. Ligesom til D-akkorden er det de fire nederste strenge, der skal slås an. C-akkorden spilles med ringefingeren i tredje bånd på A-strengen, langefingeren i andet bånd på D-strengen og pegefingeren i første bånd på B-strengen. Og det er den tykke E-streng, der ikke skal slås an her. Husk at abonnere, smid en kommentar, hvis der var en akkord, du savnede, og selvfølgelig tak, fordi du kiggede med.